Livmoderhalskræft er en alvorlig sygdom, der rammer omkring 375 danske kvinder hvert år. Men langt de fleste tilfælde af livmoderhalskræft kan forhindres, hvis vi vaccinerer mod HPV. For livmoderhalskræft starter med en HPV-infektion. HPV er en forkortelse for human papillomavirus, som er meget udbredt og smitter gennem sex. Hos nogle kvinder giver HPV en infektion, som kan blive til celleforandringer på livmoderhalsen. Og celleforandringer på livmoderhalsen kan udvikle sig til livmoderhalskræft. Hvis man er vaccineret, er kroppen i stand til at bekæmpe de fleste af de typer HPV, der kan give livmoderhalskræft. Vaccinen er grundigt testet, og mange store undersøgelser har vist, at vaccinen virker og forhindrer celleforandringer. Nogle af de undersøgelser, der blev lavet for at teste vaccinen, foregik sådan her. 16.947 piger, der ikke var smittet med HPV, trak lod om, hvem der skulle have HPV-vaccinen og hvem der skulle være i kontrolgruppen. Kontrolgruppen fik en placebo-vaccine, som ikke beskytter mod HPV. 8.487 piger fik HPV-vaccinen. 8.460 piger fik placebo. Efter 2 år var der ingen af de piger, der havde fået HPV-vaccinen, der havde fået celleforandringer. Blandt de piger, der havde fået placebo, var der 53 piger, der havde celleforandringer. Efter 4 år havde 2 af de piger, der havde fået HPV-vaccinen, fået celleforandringer. Men blandt dem, der havde fået placebo, var der 112 piger, der havde celleforandringer. I undersøgelserne så man også på risikoen for bivirkninger af vaccinen. Og konklusionen var, at fordelene ved at vaccinere mod livmoderhalskræft langt overstiger risikoen for bivirkninger. Siden er der verden over lavet mange andre store undersøgelser af vaccinen. Undersøgelserne har vist, at vaccinen er meget effektiv og nedsætter risikoen for celleforandringer, hvis man får den, før man bliver smittet med HPV. Altså før man begynder at have sex. I Danmark tilbydes vaccinen til piger på 12 år som en del af børnevaccinationsprogrammet. Du kan læse mere om HPV-vaccinen på Lægemiddelstyrelsens hjemmeside.